Tilbage i det 20. århundrede, der byggede vi i Danmark i administrationen en logik, som jeg kalder papirets logik, som handler om, hvordan man skal udføre administration, nu når man har de begrænsninger, som papiret har. Den logik har levet meget længe. Det er stadigvæk den dominerende logik, men den er udfordret i det, at det vi laver, og det som mange andre laver, det handler om at udfordre den her papirets logik. Og hvad udfordrer vi den med? Jo, vi udfordrer den med datans logik. Og så kan man så sige, at papirets logik er ret nemt beskrevet. En logik er selvfølgelig meget stor, det vil tage meget lang tid at beskrive den, men den er beskrevet. Hvor datans logik er meget sværere og meget mere flygtig. Vi ved ikke helt, hvad det er. Der er nogle steder, hvor vi ved, hvad det er. Og der prøver vi at bruge det og få eksekveret på det, men meget af vores opgave er også at finde ud af, hvad er datans logik? Og hele tiden have de der kampe mellem de her to logikker. Det første ting, der er i data, det er, at du skal have data til at arbejde, datans logik, du skal have data til at arbejde for dig. Altså, det vil sige, arbejder du med et eller andet område, så må du ikke mangle data. Det skal være der, og det skal være i en form, som du kan arbejde med det. Ikke? Altså, er det ustruktureret, så skal du lige have gjort det struktureret, så du kan arbejde. Det er sådan det aller første klare ting, som alle lige kan sige, det er i hvert fald rigtigt. Hvor i papirets logik, der vil du nok måske printe det ud og sidde med en kuglepind og sådan nogle ting. Men det er helt forbudt i datans logik. Der skal du have data til at arbejde for dig. Og det er også Excel-arket er starten på kampen mod papirets logik. Der begynder man sådan lidt at bruge datans logik. Robotterne, hele det kunstig intelligens, alle algoritmerne. Noget af det, der er kritisk for datans logik, det er, hvis man kan gøre det én gang, så kan du lige så godt gøre det 1000 eller 1 million gange. Fordi det svære er at finde ud af, hvad du skal gøre, hvor i papirets logik, der er det ikke så svært at finde ud af, hvad du skal gøre, der kræver det bare rigtig meget energi at få eksekveret. Men jeg kunne tale i timevis omkring forskellen i de der logikker, og jeg har faktisk ikke helt styr på endnu, hvad datans logik helt er på alle områder. Vi leder stadig.